Hej med jer, mit navn er Morten, og jeg er formand for skolebestyrelsen på Fuglsanggårdsskolen i Virum. Det her er en videohilsen til alle eleverne på Fuglsanggårdsskolen. Jeg vil først lige fortælle lidt om, hvad det er, skolebestyrelsen er. Det er sådan en samling mennesker, der mødes cirka en gang om måneden. Der er nogle forældre, der er nogle lærere med, der er skolens ledelse, altså Søren og Annette og de andre. Og så er der også nogle elever med, det er Morten og Anders fra 8. og 9. klasse. Fordi nogle af os går på arbejde i dagtimerne, så mødes vi om aftenen i skolebestyrelsen cirka 10 gange om året, hvor vi sidder og snakker om alle mulige spændende ting i forhold til Fuglsanggårdsskolen. Det kan være de lange skoledage, det kan være de nye fag i forhold til skolereformen, det kan være toiletterne, der trænger til rengøring, det kan være penge, det kan være lejrskoler og alt muligt mellem himmel og jord. Gode snakke vi har. I dag der er det som sagt lærernes dag, og det er sådan en dag, der fejres rundt omkring i hele verden, hvor at man på forskellige vis prøver at give et skulderklap eller en anerkendelse til lærerne derude. Lærerne er jo rigtig vigtige, og det er de jo fordi, at det er dem, der sørger for, at I elever laver noget, og I bliver holdt lidt til ilden til hele tiden at dygtiggøre jer. Og det vil vi gerne bare sige tak for, og det håber vi også godt, at I vil være med til at sige tak for, og derfor så tænker vi, at det kunne være sjovt, hvis I i dag, eller her en af de næste dage, måske kunne gøre noget ekstra for jeres lærer. Det kunne være at tegne en tegning, synge en sang, det kunne være at bære en taske, åbne en dør, eller det kunne være noget helt femte. Det finder I selvfølgelig bare på. Og hvis I så kan finde ud af det, så kunne det være, at I kunne tage et billede af det, og så sætte hashtag på, hvis nu I deler det på Instagram eller på Facebook, og så skriver FU Virum eller lærerens dag med hashtag foran, så kan vi se hinandens billeder. Og så håber vi bare, at I vil være med til at fejre lærernes dag og gøre noget ekstra ude på jeres skole. Vi har i dag fra skolebestyrelsen sørget for, at jeres lærere de får et æble. Det er jo også en lille måde at vise en påskønnelse og en anerkendelse på. Og så vil vi bare ønske god lærernes dag og tak for deres indsats derude. Held og lykke med det der med at tage nogle billeder. Hej.